Fedt. Ikke helt lige så stille som... Skønne Martha, du klarede skærene. Han fik sjejken, og vi fik dig. Vi har været i en halvtid. Hvad? Han lurer den? Ej, Svend. Så må du lyve. Hvorfor er du luret? Jeg tænkte jo nok, ikke? Nå, gjorde du det? Jeg er ikke sikker, at Per kører tidligere over Aula, men det er så... Du skal op og træne for helvede. Det er bare. Og kaptajnen sang. Det kommer nok. Hjælpegang. Oh yeah. Jeg skal følge dig hele dagen, John. Jeg skal bare følge dig hele dagen. Ja. Fedt, ikke? Men du blev så lidt, da det var, du gik ind, og der slet ikke var nogen. Jeg tænkte lidt det der, og så også Jesper går altså... Jeg ved, der er ikke så dumme som det, men det er jo bare god for lidt, og så bare mig også... Hvad er Jesper sagt? Jeg har ikke sagt noget, Jesper har ikke sagt noget, men hvad gør vi i morgen, ikke? Altså, jeg ved, at han har snakket med Flemming, ikke? Jeg er ikke idiot, jo. Hold kæft, Mongo. Ej, en fin shirt, jeg får. I love you, but not now. It's too much. Så fik I lavet lidt surprise. Okay. Koksokker til koksokker. 30 years. Flemming, gider du? Ja. Tak. Ja, du har fået det. Jeg har luret dig bare. Er det briefingrummet? Briefing! Det skal du bare se dig. Hvad så, Sjauer? Ja, der er rigtig meget der. Jeg bliver lige nødt til at bede om at smide tøjet, så når I kører med dragter, så må I køre med jeres eget privat. Du skal smide tøjet. Det kan jeg love for, at du skal. Smid tøjet, drenge. Det gør lige, du tager seriøst. Ja, ikke? Vi skal smide tøjet. Ej, vi har haft nogle sjove personer, der har kørt handleren derude. Er der ikke? Sådan en bord badekostyme. Det gør vi også. Det var fucking grineren. Fedt. Nå, det er jo ligesom Nico på bordet. September på Nå, Mongo, budgettet holdt ikke helt, så du skulle ud og lave lidt ekstra mønt til drengene. Sådan er det. Hvordan må du gøre det? Hvad er din Hvordan plan? kan vi gøre det? Hvis jeg ikke vinder det her, ikke også, så får du en tusse af mig. Så får jeg en tusse af dig, og det kommer fra Connie Cocksock herself. Monsieur le Bris. Monsieur le Bris. Til Capazza. Yes. Har du andre problemer? Nej. En kollega hedder Victor, og vi har fået æren af... Hvor er Anja? Ja, det er undskyld. Nej, ja. Men ellers, vi har et billede af banen her, sådan ser den ud. Ude på den har vi de her lamper her. De hænger sådan noget på loftet, og der er masser af dem. Begynder de at lyse, så betyder det fuld stop for alle. Ingen undtagelser. Fordi der kan ske et uheld derude, derfor tænder vi dem. Det uheld, det kan være voldsomt. Det tager jo meget på dine omgangstider der, og dine runder. Nu ligger meget bag efter. Så er det alternativ flag. Og der er præmie til de bedste. Og det er store præmie. Ja. Er det guldbar? Videre. Så er det alternativ flag. Det betyder, at løbet er slut. De er altså kørt hinanden. Jeg lægger mærke til det. Jeg ved ikke, hvilken skyld det er. Men det gør I alle sammen. Det var hans skyld. Når der er gul flag, eller gul lys, alle så laver et hårdt opbremsning til sager. Det skulle I ikke. Der skal ingenting for, at det kabel knækker, og så går det bare endnu mere galt. Så vil jeg gerne se, at I holder afstand. Ellers så river jeg ind på 10 minutter tidsstraf. 10 minutter tidsstraf. Helt lige næsten. Men vi kan holde lidt mere afstand, være lidt venlige ved hinanden. Jeg blev nøjet, da du lå bag, så fik den altså ekstra pæde, så var jeg ud. Jeg vil køre ind i den imens, så måtte jeg tage den venstre. Jeg kunne mærke, når du kørte, når vi kommer op ad langsiden, du trækker fra mig. På den sidste plads har vi Monsieur Le Flemming. Woohoo! Nummer 2 sidst, Johnny. Nummer 8, Claus. 7, 6, 5, eller samlet 4.